Ja, jeg vil prøve at vise jer, hvordan man laver en nisserik. Jeg har lavet en nisserik. Efter jeg har lavet en trolderik, så fik jeg lyst til at lave en nisse. Og den er jeg blevet meget, meget glad ved. Jeg har lavet sådan en færdig pakke, hvor alle materialerne er til 100 kroner. Og så er der alt, hvad I skal bruge til nissen. Og når man nu skal lave en ny ting, så er det så dejligt at have alle tingene ved hånden, så kan man altid arbejde videre med det. Og jeg vil lige sige, et godt råd det er, hvis I køber sådan en pakke, sørg lige for at tegne mønstret af. Så har I den til næste gang. Jeg vil vise jer, hvad der er heri. Der er hårdt uld til et ansigtet, ståltråd til kroppen, pladevat, strømpe, øjne og elastikker. Der er tænkt på det hele og tøjet. Men nu vil jeg lige vise jer, hvordan vi syr ansigtet. Så tager vi det her væk. Jeg tager mit strømpe, og så klipper jeg lige tæerne af. Og så klipper jeg 14 cm af til et ansigt. Og det her, det er så til kroppen. Og til ansigtet, der klipper jeg den lige midt igennem. Så har du en at øve dig på, for vi skal kun bruge den ene. Jeg tager en nål og med tråd i, og der skal have en stor fed knude. Og den store fede knude er nødvendig, for at man ikke ødelægger strømpen. Sådan der. Jeg kaster over den midterste tredjedel. Og hæfter. Og jeg klipper aldrig tråden af helt inde ved, for så går den for lidt op. Den skal have lidt at arbejde med. Sådan der. Så tager jeg en tot uld. Og jeg tager sådan en portion her. Og jeg tager en tot frem. Man kan bedre se det her på. Til næse. Og den samler jeg lige lidt. Der er temmelig meget uld i forhold til strømpen. Men det er det, der gør den sådan lidt speciel i ansigtet. Så stopper jeg mit ansigtsolie herinde i. Sådan der. Og næsen er allerøverst. Jeg trækker i min strømpe og binder en knude. Jeg holder fast her, og så binder jeg. Og jeg binder ikke stramt, fordi den skal senere bindes op igen. Sådan der. Så trækker jeg den nu i hage og pande. Og jeg trækker lige så stille, så kan man simpelthen mærke, at ulden giver sig. Sådan der. Så tager jeg min nål, og så trækker jeg næsen frem. Jeg fugter lige lidt på mine fingre, og så kan jeg bedre nulle min næse. Sådan der. Jeg trækker den igen, så den bliver lang. Og så stikker jeg op om fra bagsiden af. Lige neden under næsen. Saksen videre. Nå, man skal huske, at der skal en knude på. Og laver en lille bitte prik. Stikker ned i lidt uld og over og laver en prik mere. Det er næse. Lige under næsen, som næsebor. Jeg syr 2 sting herop som næseryg. Det vil sige, jeg har syet 2 sting for oven, 2 sting for neden, og for oven må de godt være en lille smule bredere. Min tråd er op i næseryggen, og jeg går halvvejs ned på siden af næsen, og så stikker jeg nålen ned i næseboret. Jeg strammer min tråd en lille smule, og så holder fast i den her, og går op, midtvejs igen, og ned i næsen. Og den fik lige ørerne med i maskinen. Sådan der. Og så strammer jeg. Sådan der. Så stikker jeg nu fra næseboret
og op i næseryggen. Jeg laver den anden side på samme måde. Jeg går halvvejs ned og ned i næseboret. De ører, de vil med. Sådan der. Jeg holder fast i min tråd dernede og går op midt på siden og derned og strammer til. Sådan der. Nu går jeg et sting op i næseboret, op midt på siden, et sting frem mod næsen og ned i næseboret. Et sting frem mod næsetippen og op og mødes deroppe. Den er lidt levende. Og jeg strammer tråden godt til. Og så stikker jeg nu fra det sidste sting her og ned i næseboret. Det er godt, der er 2 næsebor, så kan vi altid gentage det, så vi kan se, hvad der er, jeg laver. Et sting frem, op i midten. Et sting frem mod næsetippen, og ned og mødes med det sting, jeg lige har taget. Et sting frem. Sådan der. Og i det, jeg strammer den godt, så får den der lidt brede næse, som jeg synes gør den sådan lidt nissetrolleagtig. Jeg synes, den passer lige til den her nisserik. Jeg går om på bagsiden. Og så syr jeg nu, markerer jeg øjnene. Og øjnene, de kommer lige en lille smule oven over næseryggen. Vi kan se, at næseryggen er der, og så lige en lille smule ovenover. Strammer tråden. Og det andet øje. Sådan der. Jeg stikker nålen op i øjet.